Huset lå perfekt, og vi købte lige på stedet. Sælgeren glemte bare at fortælle os om den nye motorvej. Så nu har vi biler i baghaven. Er det ikke groft? Skulle hellere spørge mig om noget med kærlighed. Gå til advokaten, før du handler bolig. Det koster ikke ekstra. Kom i inspiration og få gode idéer til jul. Hver eneste afdeling er en inspiration og oplevelse. Med masser af gode gaveidéer. Og du kan være sikker på, at vores personale kan hjælpe dig med at finde den helt rigtige gave. Og pakke den festligt ind. Inspiration. Gode idéer til spændende hjem. Stikker er den enlige far til fire skønne unger. Søs, Ole, Mie og familiens yngste, der kan få selv de koldeste julehjerter til at smelte. Lille Per. En julefilm for hele familien. Se den juleaftensdag her på TV2. Far til fire i byen. Torsdag kl. 14.40. Skal beskyttes af de briller. De er til for sikkerhed, så bygger de byt med dem, der driller. Brug dem! Selvom det ser latterligt ud. Under panden, ikke overbrudt og hjerneknud. Eller hvad du nu hedder, det gælder fuck. Faktisk alle. De ligger der, hvor du køber skyt, så vi kan da høre dem kalde. Kalde på dig, kalde på dem, der tænker sig om. En sikker nytårsaften, bare kom. Kom! Ud på gaden går disse briller til en dille. Viser du klog, hjælp yeah. Pigerne de bliver vilde. Og når de så bliver vilde, behøver du ikke spille kode. Miste dele af din krop, hjælp, yeah. Du har ikke råd. Og det er ikke så smart alene, kaptajn Klo. Pas på dine øjne, du har jo kun to. Konger uden krone. En ny dansk serie i juledagene her på TV2. Mød kong Konstantin og dronning Anne Marie hjemme i London, hvor de fortæller om drømmen om at vende tilbage til Grækenland fra et liv i eksil. Oplev kong Michael blive hyldet på sit første besøg i 45 år i sit hjemland Rumænien. Den danskfødte dronning Anne var ved hans side. Midt i den jugoslaviske borgerkrig forsøger en kronprins af dansk afstamning at genvinde sit land. Har monarkiet en sidste chance i Europa? Konger uden krone. Første gang kong Konstantin. Juledag 1915 her på TV2. Januar på TV2. Ja, dag Preben. Over stregen, et nyt program, hvor seerne kan ringe til Preben Melkær med meninger om aktuelle emner i sportens verden. Tak fordi du ringede ind. Jeg synes, det var interessant det her. Det er også en sport for den engelske komiker Rowan Atkinson at få publikum til at overgive sig. Med gummi ansigtet, med list og uden et eneste ord. Varanmanden er historien om en dansk Robinson Crusoe. Carl Treholt har skiftet lejligheden på Amager ud med stranden på en øde ø ud for Malaysias kyst. Hans eneste selskab her er de vilde varaner. To romantiske og dramatiske miniserier med Amang Nasante. I Løgn og Lidenskab mistænkes han for at ville sin milliardærsvigerfar til livs. Og han kæmper med kærligheden til Jacqueline Bisset i dramaet Napoleon og Josephine i en tid med krige og revolution. Et hollandsk sidestykke til Matador om livet i et lille samfund i tiden op til 2. verdenskrig. Der må kæmpes for at holde nazismen på den anden side af broen. Karate Kid 2 om den unge karateentusiast og hans gamle lærermester. Sammen står de op imod mesterens japanske arvefjender.
Jeff Bridges og Glenn Close i en thriller. De mødes i retssalen og forelsker sig. Kniven er det eneste vidne. To film med Kim Basinger. Først i en komedie med Bruce Willis. En forretningsmiddag udvikler sig pludselig til en meget hot date. Og hun er skurkens kæreste i en kriminalthriller med Richard Gere. Uden hæmninger. Det er i januar på TV2. Men her er det stadigvæk kun lille juleaften. Med blandt andet ferskvandsdelfiner, sumpskildpadder, slanger og fugleæderkopper, er der flere dyrearter i den gyldne flod Rio Negro end i hele Nordamerika. Kom med til naturens forunderlige verden.